Men det er det også. Det er et fedt sted. Stillehavet er et fantastisk sted at ligge og sejle i, og det er et af de steder, hvor det virkelig giver mening at sejle til, fordi mange af de her øer, de ligger så langt væk, at det er stort set umuligt at komme der på anden måde end med sit eget sejlskib. Så det er derude, de er nu. Jeg vil lige sætte på små klip, og jeg vil fortælle lidt om baggrunden, hvordan vi har fået det til at hænge sammen. Det der med at komme ud og sejle, fordi det jo lykkedes Marianne og jeg sådan gennem årene at tage vores drenge ud af skolen og tage dem med ud på nogle af de her lidt længere ture. Det har vi gjort sådan med 3-4 års mellemrum, og det er fordi, at det er jo det, vi rigtig gerne har ville. Og så har vi prioriteret, og vi har knoklet for det, for at få det til at lykkes. Og det er ikke fordi, der er nogen, der skal have ondt af os, at vi har taget ekstra jobs sidste her, og